Hej, velkommen til minmave.dk spørg jordmoren. Jeg hedder Maja Gulbe Wesselhoff, og jeg er redaktør her på minmave.dk. Og velkommen til dig, privat jordmor Stine Rosvald. Hej. Hej. Stine, du skal i dag svare på en masse spørgsmål, som brugerne inde på minmave.dk har sendt til os. Yes. I har også sendt dem til os på Facebook og Instagram, så mange tak for det. Vi fortsætter, hvor vi slap fra sidst, og vi skal føde en baby. Yes. Vi skal simpelthen høre, hvad der sker, fra man har åbnet sig de 10 centimeter til baby er ude. Yes. Og det, som vi jo snakkede om sidste, var det her med at komme ind på sygehuset og få det her klyks, og så ellers skulle åbne sig og arbejde med sine veer. Og det, der sker, det her er bækkenet, altså rygsøjlen er op her, og lårbenene sidder fast her, og herinde, der står baby. Og når man skal føde sit barn, så ligger livmoren heroppe, og udgangen er helt hernede. Så man har altså cirka 10 cm herinde i sit bækken, som er skeden. Når man har åbnet sig 10 cm, så går livmoren og skeden fuldstændig ud i et. Og så skal veerne altså stå og presse barnet ned igennem skeden og helt ned og stå stort set ved udgangen. Sådan så, at hvis man lige præcis åbner kønslæberne, bare en smule, så vil man nærmest kunne se barnets hårtot. Så har barnet flyttet sig de der cirka 10 cm ned gennem bækkenet. Det kalder man nedtræningsfasen. Og det kan godt tage 5 minutter, men det kan altså også godt tage et par timer for det barn at blive skubbet det stykke ned. Hvis man er førstegangsfødende, tager det som regel længere tid. Og hvis man er bedøvet af en epiduralblokade, så er det altså også helt almindeligt, at det tager længere tid, end det ville have gjort. Hvorfor det? Det er fordi, når man har en epiduralblokade, så er man ofte mere bedøvet. Man har sværere ved at bevæge sig. Når man bevæger sin krop, så vil man simpelthen hjælpe det her barns hoved med at blive skubbet ned. Og det, der også sker, er, at barnets hoved ikke er kuglet rundt. Man har den her flade forside og det store baghoved. Og inde i bækkenet er der heller ikke kuglet rundt. Indgangen af bækkenet er oval på denne her led. Altså denne her led, og udgangen af bækkenet er ovalt på denne her led. Så når barnet skal ned gennem bækkenet, skal det faktisk dreje sig 90 grader, sådan så det her ovale hoved, der kigger barnet ind i siden, ind i en af ens hofter i starten af fødslen, og på vejen ned gennem fødekanalen, der drejer barnet sig 90 grader, og kigger altså nedad om mod ens rygsøjle ved fødslen. Nogle gange sker det også, at barnet drejer sig skævt på det her stykke, altså drejer sig, så det kigger opad. Det er det, man kalder en stjernekigger. Og barnet kan i virkeligheden dreje sig skævt på mange måder. Og når det drejer sig skævt, så fylder det mere. Man kan sådan set føde det her hoved på alle leder, men den her led, det her omfang, er mindst. Så man vil helst føde barnet det, man kalder en regelmæssig baghovedstilling, hvor den her top af hovedet kommer ud først. Hvis barnet drejer modsat ned i bækkenet, jamen så vil det fylde mere. Og man kan også godt opleve, at nogle babyer beslutter sig for at blive født med ansigtet først, men så er det altså denne her diameter af barnet, man føder, og den er væsentligt større end denne her. Så derfor så kan man altså få lidt modspil fra sin krop, hvis man for eksempel er godt bedøvet af en epidural, og derfor slapper rigtig meget af, ikke bevæger sig så meget, og ens muskler er mere bedøvet, så er der ikke det samme pres for kroppen, der hjælper barnet til at skrue sig 90 grader i den rigtige retning og få skruet sig ned gennem bækkenet. Men for rigtig mange kvinder oplever man allerede, når man er 8-9 cm åben, så begynder barnet lige så stille at trænge ned gennem bækkenet. Så det er sådan glidende. Man kan ikke sige, så bliver man 10 cm åben, og så begynder barnet at trænge ned. Det er tit cirka samtidig, sådan lidt blandet. Okay. Og derfor er det også svært at sige præcis, hvor mange timer noget tager i en fødsel, fordi der tit er de her glidende overgange fra plukveer til opstartsveer, og en glidende overgang fra opstartsveer over i de aktive fødeveer, og igen en glidende overgang, når barnets hoved trænger ned igennem bækkenet. Og det er også her, man så småt begynder at få den her pressetræng, fordi som vi snakkede om sidst, at klykset skulle fjerne det, der stod i endetarmen, i nedtrængningsfasen, når barnets hoved bevæger sig ned gennem bækkenet, så vil det stå og skubbe om mod endetarmen. Og når veen er der og skubber barnets hoved ned, jamen så får man ekstra meget pres om bagtil. Og når veepausen så kommer, og barnet glider lidt tilbage opad i bækkenet, så forsvinder lidt af pressetrængen igen.
som man oplever i starten, bare have pressefornemmelse på toppen af V'en, og til sidst, jamen, så er hovedet skubbet så langt ned i bækkenet, at nu har man simpelthen pressetrængen fuldstændig fra V'en starter til den slutter. Ja. Og når barnets hoved er nået helt derned og står nede ved udgangen, så er det tid til sådan at starte det fuldstændig regulært aktive pres. Mm. Som flergangsfødende kan det være rigtig svært at holde igen, mens barnet kommer ned gennem skeden. Og det er heller ikke det store problem, at man der begynder at presse lidt før, end, som jeg sagde, hvor man kan skille kønslæberne ad og lige præcis mærke hovedet derinde. Ja. Men som førstegangsfødende er det helt normalt, at når barnet står helt hernede ved udgangen, og man virkelig, man må gerne, hvis man vil selv, stikke en finger ind og lige mærke og fornemme, okay, der står en baby lige derinde. Det er ret syret at gøre. Lige der, der tager det ofte 40-60 minutter at få presset barnet ud, fordi man skubber på V'en, og i V-pausen glider barnet tilbage. Man kan sige, at barnet står og danser sådan lidt to skridt frem og et tilbage. Ja. Og jeg synes egentlig, det er mere fair at sige, at barnet bliver skubbet to skridt frem, og så trækker det sig 1,9 skridt tilbage. Det er virkelig sådan en langsom, sej kamp. Og derfor så skal man ikke begynde at presse, når barnet stadigvæk har 10 cm ned gennem skeden. For så bruger man en time på at presse barnet ned til udgangen. Og når det så står nede ved udgangen, så har man presset en time. Man er selv træt, men barnet bliver også stresset mest i pressefasen. Så derfor kan man også godt opleve, at hjertelyden dykker, når man har presset en times tid. Nu har baby ikke mere energi at tage af. Og så ender man med en sugekop, som man kunne have sluppet for ved at gispe sig hen over de her tidlige pressevejer, mens barnet stadigvæk er på vej ned gennem bækkenet. Og det er bare ærgerligt at få den der sugekop, fordi man ikke gispede, selvom jordmoren sagde, at det er lidt for tidligt at presse. Det, man bliver bedt om, det lyder sådan her. Og det er derfor, det er en rigtig god idé at have læbepomade med i sin fødetaske. Ja, og det er også derfor, at man bliver tilbudt noget at drikke med sugerør i de her V-pauser. Ja. Så man lige kan tanke op, for man bliver tør i munden. Man kan opleve, at når jordmoren hun står og instruerer undervejs, så skal hun også selv lige hen og have en tår at drikke. Jeg bliver tør i munden allerede nu, bare jeg sidder her og gør det hen over en V, som jo ikke engang helt var 60 sekunder. Nej. En meget lille V. Meget lille V. Ja. Så det er egentlig det, der sker, når man så kommer herned og har barnet, der står klar i startblokken, og nu skal man have skubbet baby ud. Jamen så vil man, når V'en starter, begynde at presse. Og hele vejen igennem V'en, der presser man. Og når V'en så er slut, så holder man pause. Så igen, når man er i gang med den aktive del, pressefasen, så får man stadig sin V-pauser. Der er stadigvæk nogle øjeblikke der, hvor man kan slappe af, hvor man måske endda har lyst til at åbne øjnene, og trække vejret stille og roligt, inden den næste V kommer, og man så igen skal til at presse videre for at få den her baby skubbet ud. Og det man gør, er jo bare at skubbe stille og roligt frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Og når barnet til sidst er derhenne, hvor at det store runde baghoved, det er kommet under kønsbenet, så bliver hovedet pludselig stående fremme. Nu snyder det jo lidt, fordi denne her, det her skeletdel ikke har muskler eller hud eller noget som helst på, men det der sker er, at fra at man har kønslæberne og barnet står lige inde bagved, jamen så vil kønslæberne have givet sig rigtig meget, og til sidst så står barnet fremme med så stor en del her af hovedet, og så glider det ikke længere tilbage. I V-pausen så bliver barnet stående fremme, og man kan godt synes, at det væv her, det har udspilet sig rigtig meget. Det er jo ens kønslæber, ens skedeindgang, og den er ikke vant til at skulle åbne sig for noget i denne her størrelse. Og når man kommer dertil, så er det den berømte ring of fire. Lige ligesom, præcis. At man kan mærke den, ikke? Og jeg plejer at sige virkelig, at jeg må låne din underarm. Ja. Jeg har søstre. Jeg har oplevet som barn at få det, man kalder en fransk manchet. Ja. Sådan en her. Det hiver og flår og vrider i ens hud. Og det er præcis den følelse, man har bare nede sydpå. Ja, fuldstændig. Og man kan også sammenligne det med, at man har følelsen af, at det her babyhoved er smurt ind i chili. Altså det simpelthen svir og prikker og brænder. Man føder en god honningmelon smurt ind i chili. Ja. Men når man er der, hvor det svir og det brænder, og man faktisk ikke har lyst til at være med mere, så er der 1, 2, 3 B'er tilbage. Præcis. Så den der chili-fornemmelse, det er virkelig slutmarkøren, det er slutsignalet. Man kan se målet. Og der skal man tænke, nu skal det gå langsomt. Ja. Alt i en skriger sig, pres for helvede, for det er skide barn ud, så jeg kan blive færdig med det her forfærdelige rejse. Lad mig bare blive færdig. Gider ikke. Og det der jordmoren, hun står simpelthen med
sine fingre på barnets hoved, og med den anden hånd hernede beskytter hun dit mellemkød for at sikre sig, at du ikke brister. Ja. Og lige der, der må du ikke skyde en kanonkugle afsted, for så brister du mere, end du ville gøre, hvis du igen finder den gode gispeværktrækning frem. Når man trækker vejret på denne her måde, så kan ens mellemgulv og ens knogle eller ens muskler simpelthen ikke skubbe baby. Det er kun livmormusklen, som man jo ikke selv har viljeskontrol over, der står og skubber på barnet. Og det betyder, at barnet bliver født kun med livmorens kraft, og ikke også med, med den muskelkraft, man har brugt i hele pressefasen, frem til den her chili-fornemmelse, der kommer. Og det betyder altså, at man føder en lille smule langsommere. Og som jeg sagde, jordmoren, hun står jo altså også og holder med fingrene på barnets hoved, og nogle gange må man nærmest lægge en flad hånd på og sådan læne sig op og bruge vægten af sin egen krop for at holde baby til at komme langsomt. For det kan være rigtig svært ikke at presse med der. Man har bare alle instinkterne i kroppen, siger skub. Ja. Og det skal man ikke lige der, når jordmoren bærer en om gispe, og det føles som ring of fire, eller som babysmurt ind i chili, så er man altså lige videre at have født sin guldklump, men man gider ikke at briste mere end højst nødvendigt, og det er derfor, det er så sindssygt vigtigt at spidse ører. Lyt til jordmoren. Du behøver ikke åbne øjne og kigge på hende, men lyt, hør hendes stemme, lad hende guide dig, sådan så at babys hoved bliver lirket lige så stille ud. Og så sker der nogle gange det, når barnets hoved er født, og så kommer der en V-pause. Og den her baby, som jo drejede sig ned igennem fødekanalen her, kom ind med hovedet til siden og drejede sig med hovedet nedad, har faktisk ikke drejet sin krop. Kroppen ligger stadig på højkant, som da barnet kom ind i bækkenet. Det er kun hovedet, der har drejet sig ned, og derfor ser man tit, når hovedet er født. Det er lidt svært at vise på den her. Men at når barnet er født, kigger det nedad, og så i V-pausen, så drejer det sig simpelthen tilbage på plads, fordi det er født sådan her, med hagen, pegen ud over skulderen, så det drejer sig lige tilbage neutral, og så i den næste V, der glider skuldrene så forbi det her kønsben, og så kommer barnet ud, og kommer op og lander op på mors mave, eller op på mors bryst. Så man kan sagtens opleve det der fuldstændig surrealistiske af, lidt groft sagt, at have hovedet i begge ender. Babys hoved er født. Vi venter. Og det kan føles som verdens længste V-pause. 1 til 2 minutter. Og man må gerne tage hånden ned og mærke, at der sidder baby. Nogle gange oplever man også, at de åbner øjnene, og de begynder at ligge og bevæge i munden. Det føles virkelig mærkeligt. Det er det der magiske øjeblik, indgangen til denne her verden. Overgangen fra fostertilstanden, fra livet i maven, og til livet udenfor. Sådan en baby, der bliver født, er altid fuldstændig smølfefarvet. Helt blå, nogle gange nærmest sådan mørke, eller? Det er det normale. Så prøv lige at vise det her klip til din partner, så han ikke bliver dødsens angst, hvis han kigger med dernede. Man kan godt tænke, her skulle komme en lyserød, lækker baby ud. Og når man så ser den der blå, mørke, lille baby, at det er et dødt barn, der kommer. Og den angst, og det... den rædsel, man får ved at tænke, shit mand, om lidt, så skal jordmoren fortælle os, at den her baby er død. Den kan man spare sig selv for. Blå, mørke, lilla er normalt. Så lander baby op på mors bryst efter fødslen, tager det første åndedrag, fylder lungerne, og så ændrer kredsløbet sig, blodkredsløbet i barnet. Barnet bliver stille og roligt lyserødt først i ansigtet og på brystkassen. Så kan det altså godt gå nogle timer, før en hænderne ikke er blå længere, og før en fødderne de også har fået den der fine lyserøde farve. Og det er helt normalt. Men altså, man føder sådan en blå smølf. Og faktisk er det sådan, at kranieknoglerne de kan skubbe sig ind over hinanden, og så bliver huden et nummer for stor. Så mens barnets hoved bliver presset ud, så kan det nærmest ligne sådan en valnød med sådan en masse bølgebuler. Så det er sådan en smølfefarvet valnød, man føder. Og det, jeg vil sige, som jordmor er jeg jo vant til at se det. Men som partner, der kigger med, eller som kvinde, der får holdt et spejl op, og får lov at kigge med dernede, så kan man godt tænke, undskyld, hvad i verden er det der, jeg havde forventet? Sådan en lækker, lyserød lille dame, der skulle komme ud. Så er det sådan noget underligt noget, man ikke helt kan bestemme. Det er og ikke, nogen... som man har set på filmen. Og hvis man, føder en skaldebaby, så kan man ikke engang kigge og se noget der, hvor der er hår. Det er, så man kan faktisk godt være lidt i tvivl om, hvad er baby, og hvad er skede her, og hvad er mig, og hvad er dig? Ja. Og det er okay. Når baby kommer ud, lander den på dit bryst, så vil man på et tidspunkt klippe navlestrengen. Sommetider har barnet navlestrengen rundt om halsen.
det er ret normalt, cirka en tredjedel har den enten en eller to eller tre gange om halsen. Vi snor den bare af. Den er sjældent stram. Og man kan godt opleve, at navlestrengen ikke er så lang. Den sidder jo fast inde ved livmoren, går hele vejen ned gennem skeden og ud og op til barnet. Så hvis navlestrengen ikke er specielt lang, jamen så lander din baby måske her, men så kan den ikke komme længere. Det er okay. Træk lige vejret dybt og giv det nogle minutter, for barnet har rigtig, rigtig godt af at få det sidste blod fra navlestrengen, fra moderkagen, pumpet ind i sig. Der sker faktisk det i graviditeten, i fostertilstanden, at moderkagen fungerer som lunger og som affaldsapparat, som lever og som nyrer. Og det betyder, at rigtig meget af barnets blod ligger i navlestrengen over i moderkagen, simpelthen fordi, at der er behov for den udveksling af ilt og næring og affaldsstoffer. Når barnet bliver født, så skal det jo til selv med sine lunger at håndtere ilttilførsel, med sine lever og sine nyrer, håndtere affaldssorteringen. Så derfor så skal alt det her blod tilbage i kroppen. Cirka en tredjedel af barnets blod, omkring 200 ml, ligger i navlestrengen og i moderkagen. Og hvis man klipper navlestrengen lige så snart baby er født, så svarer det egentlig til at få tappet en tredjedel af sit blodvolumen. For dig og for mig vil det svare til lige godt 1,5 liter blod at få tappet ud. Så det giver rigtig, rigtig, rigtig god mening at vente med at få klippet navlestrengen. Mm. Det er noget, som man ikke har praktiseret så meget i sygehusvæsenet. Da jeg startede som jordmorelev for mere end 10 år siden, der blev navlestrengen klippet rimelig meget med det samme. Og det er noget, man derfor selv også rigtig gerne må være opmærksom på at sige ved fødslen. Ja. Jeg vil gerne have, at I venter med at klippe navlestrengen. For det er jo sådan med store institutioner, at forandringer de sker langsomt. Ja. Der er mange jordmødre, der som mig er blevet bevidst om det her med at få det sidste blodvolumen med over i barnet. Der er også stadig nogle jordmødre af den gamle skole, som ikke er helt up to date på den nye viden om, at der er altså et behov for at få det sidste blod med over i barnet, som derfor måske ville ligge an til at klippe navlestrengen hurtigt. Og derfor så er det altså en rigtig god idé, hvis I skriver en ønskeseddel til fødslen, simpelthen have det stående på. Ja. Vent med at klippe navlestrengen til blodet, der kommer over i barnet. Efter 5 minutter vil man ofte kunne kigge på navlestrengen, og så er den sådan helt hvid og tynd, hvor at lige umiddelbart efter fødslen er den altså tykkere end en tommelfinger, og helt blå, mørke lilla af, at man kan se de her store blodkatapulser derinde. Ja. Så man vil stille og roligt kunne se, at det der blod kommer over, og at nu er det tid. Nu kan man klippe navlestrengen og få baby flyttet helt op på brystet, hvis der er behov for det. Men mange bliver født med en navlestreng, der er så lang, at barnet dybest set ligger heroppe. Ja. Hvis nu barnet af en eller anden grund har brug for vejrtrækningshjælp, har brug for at få noget ilt på en maske eller blive suget i mund og næse, så kan man ikke gøre det inden for den længde, som navlestrengen nogle gange har. Mm. Der skal man altså have barnet flyttet nogle meter, og der kan man godt opleve, at navlestrengen bliver klippet hurtigere, end man ville have ønsket. Men hvis I udtrykkeligt har bedt om, at det er først, når der ikke er puls i navlestrengen længere, eller når blodet er kommet over, jamen så er man jo opmærksom på, at hvis man klipper, så gør man det virkelig med god grund. Så gør man det, fordi man mener, at det er nødvendigt for barnets skyld. Ja. Så det er ikke noget, der bare lige sker ved et uheld, fordi I har givet jeres udtrykkelige ønsker om noget andet. Så det vil jeg helt sikkert anbefale, at man sørger for at få skrevet på listen. Lad være at tænke, at din partner kan huske at få det sagt. Nej. Få det skrevet ned. Og sådan er det med alle ens ønsker. Lad være med at tænke, at når man står der i en presset situation, og man er koncentreret om sin vejr, så kan man bare huske at sige alting. Lav en liste. Ja. Læg ned i kuverten sammen med vandrejournalen, så er der rimelig godt styr. Rigtig godt råd, ja. Og så kan man sige, at fødslen slutter jo ikke med, at navlestrengen er blevet klippet. Der skal fødes en moderkage. Mm. Og moderkagen er altså god stor. Den vejer 800.000 gram. Er helt normalt. Nogle gange kun 500-600 gram. Alt efter, hvor stor en baby den har skullet passe til. Og der kan man altså opleve, at den der kæmpe, kæmpe store en, shit man, skal den samme vej ud? Det var rimelig hårdt at føde noget, der havde den størrelse. Hvad så, når det er så stort? Ja. Men moderkagen er fuldstændig som en vandmand. Mm. Den er helt blød og eftergivelig. Der er ikke nogen knogler i den. Og når den glider ned gennem skeden og ud, så kan det føles fuldstændig som sådan en lettelse at komme af med den. Selvom det selvfølgelig er ubehageligt, at der skal ske mere dernede, man ville egentlig ønske, nu kunne man bare få trusser på. Ja. Så skal man altså af med denne her moderkage. Man vil også opleve, at jordmoren hun går ind og trykker ind på livmoren ud gennem maveskindet, for simpelthen at mærke efter,
at den trækker sig sammen, som den skal, for man har jo et sår på den her størrelse siddende derinde. De store blodkar, der har sendt ilt og næring ned til moderkagen i graviditeten, de skal lukkes af. Og det gør de ved, at den her kæmpe store poseformede livmodermuskel, den trækker sig sammen, og derfor så krydser muskelfibrene og lukker af for de her blodkar. Så det er faktisk rigtig vigtigt, at livmoderen den trækker sig sammen, for at undgå, at man bløder for meget efter fødslen. Ja. Og så skal man selvfølgelig tjekke, om man skal sys, og sys, hvis der er behov for det. Og så vil man derefter opleve at bløde frisk fra skeden i op til 2 uger. Nogen er færdige med at bløde frisk allerede efter 7-10 dage, men 14 dage er helt normalt også. Og så har man brunligt udflod som slutningen af menstruationen helt op til 8 uger efter fødslen, er det normalt. Ja. Så der går noget tid, før den der 1 kilo livmodermuskel er krympet ned til at veje ca. 70 gram, og såret fra moderkagen er laget inde i livmoderen, og at man ikke længere bløder. Det er helt normalt. Og derefter, så er kroppen jo klar til at lave sin første ægløsning, inden den laver sin første menstruation. Mm. Så graviditetsmulighed, det er der derfra. Så på med kondomet, eller få lavet en god aftale ved 8-ugersundersøgelsen med egen læge om, hvad for noget prævention du skal bruge, sådan så du sikrer dig, at du ikke pludselig bliver gravid igen. En af de største grupper af provokerede aborter, der bliver lavet hvert år i Danmark, det er kvinder, som er blevet gravid for hurtigt igen efter en fødsel. Wow. Så der er rigtig, rigtig mange, som... Ja, det er jo ikke noget, vi sådan går og taler om, hvad vi får lavet og ikke får lavet af provokerede aborter, men der er rigtig, rigtig, rigtig mange, for hvem det ikke lykkes at undgå at blive gravid, før man er klar igen. Så en varm anbefaling herfra om at spare jer selv for alle de bekymringer og alt det besvær, som 2 streger på en graviditetstest 4-5 måneder efter fødslen giver. Få brugt noget prævention, medmindre du tænker, at du skal have søvnudtvillinger. Det er også en mulighed. Det er det, bestemt. Ja. Og jeg har 23,5 måneder mellem mine piger, og det synes jeg er glimrende. Men der er jo så altså også gået 15 måneder efter den ene fødsel, inden jeg blev gravid igen, og ikke 5 eller 3. Og man kan altså blive gravid igen, inden man får sin første menstruation, for man får en ægløsning, og derefter kommer menstruationen. Menstruationen er kroppens reaktion på, at der har været en ægløsning, og ikke modsat. Nej. Selvom man plejer at tale om, at ægløsningen kommer 14 dage efter menstruationen, så er det i virkeligheden sådan, at ægløsningen kommer 14 dage før menstruationen. Ja, godt. Jamen, så tror jeg, at vi fik født den baby. Godt arbejde, Stine. Godt tak. Ja. Og velkommen til verden, lille baby. Og jeg bristede ikke, det var svært. Nej, det var dejligt. Ja. Vi går nu videre med det næste spørgsmål, der kommer fra vores bruger Maria inde på minmave.dk. Hun skriver, at Maria hun er 166 cm og vejer 55 kg. Og dagen inden, at hun skulle føde, der skyndede hendes jordmor hendes baby til at veje 3400 gram. Baby var derimod 4500 gram ved fødsel. Så man kan sige, at det var et fejlskøn på lidt over 1 kilo. Fødslen var lang og smertefuld, og endte et forsøg med kop, som ikke lykkedes, så Maria hun endte med at få kejsersnit. Hendes første spørgsmål ud af 2 spørgsmål er så, at... Maria, hun er bange for at få så stor en baby igen. Hun gik til 42+2, og hun var igennem flere forskellige slags igangsættelser. Hendes spørgsmål er så, om hun kan få et planlagt kejsersnit på baggrund af hendes oplevelse her. Ofte vil man, når man kommer og har et ønske om at få et planlagt kejsersnit, på baggrund af, at man har haft et voldsomt forløb første gang som endte et kejsersnit, blive taget rigtig alvorligt. Ja. Altså simpelthen blive mødt af jordmoren med ro og med kærlighed eller med omsorg, at selvfølgelig er det et voldsomt forløb, man har bag sig. Det, som Maria beskriver, at fejlskøn på 1,1 kilo er jo heller ikke noget, som fagpersonalet har været stolt af. Nej. Og en sugekop, som ender i et kejsersnit, er en voldsom opgang, både for ens krop rent fysisk, men også mentalt for ens oplevelse af fødslen. Så ja, man vil blive taget rigtig alvorligt, og man vil blive henvist til en samtale med en fødselslæge. Når man tidligere har fået kejsersnit, så vil man ofte med en ret kort samtale blive indstillet til at få et planlagt kejsersnit, hvis det er det, man ønsker. Hvis man er i tvivl, og man har lyst til at få det snakket rigtig godt igennem og få alle mulighederne på bordet, så kan sådan en samtale jo også være med til at give en afklaring. Ofte så vil man komme til samtale allerede omkring uge 20, samtidig med, at man er til gennemscanning med en læge, og få talt igennem planlagt kejsersnit, planlagt fødsel efter
kejsersnit, hvad er risiko, hvad er fordel, hvad er ulemper, hvad er ens muligheder, og i virkeligheden i høj grad selv være med til at bestemme, om man vil eller ikke vil. Så ja, man kan godt få et planlagt kejsersnit på baggrund af den historie der, og det er der heller ikke noget skørt eller mærkeligt i. Og man kan sige, at når man går helt til uge 42 plus 0, og man har behov for flere forskellige typer igangsættelse, så det bliver et langt forløb, så ja, så kan man jo godt snakke om, at man denne her gang vil vælge at føde vaginalt, men at man bliver fuldt med scanninger for at tjekke vægten, ja. Og at man måske i uge 40 plus 2 siger, at nu er den her baby 4 kilo, 4,5 var for meget, nu er det vist tid til at få sat i gang. Men når man har det her kejsersnit ar på sin livmor, så er man ret begrænset i sine muligheder for igangsættelse, for man kan ikke få de her modningstabletter. Dem kan en livmor med et ar på ikke tåle at få. Okay. Så derfor så kan man sige, jamen man kan godt lægge en plan, der stiler efter, at du skal gå i fødsel af dig selv, og hvis ikke du gør det, så laver vi et kejsersnit. For det kunne jo godt være, at Maria er en eller anden gang og i fødsel 39 plus 3 den her gang, og en baby på 3,7 kilo, og så går fødselen måske rigtig fint, for hun er jo andengangsfødende, helt frem til, at baby skal det sidste stykke ud. Der er en livmormund, der har åbnet sig til 10 cm. Der er nogle rigtig gode takter i denne her krop, så det kan godt blive en god fødsel denne her gang. Og der kan man sagtens lave en aftale, hvis man har mod på det, hvis man har lyst til det, der hedder, jeg bliver fuldt med vægtscanning, vi ser, hvad der sker. Der ligger en tid til planlagt kejsersnit, for eksempel 41 plus 0, i stedet for 38 plus 2, som jo tit er der, man ligger dem 38 plus måske 39,1. Men at man simpelthen giver Marias krop lidt snor til at få lov at gå i fødsel af sig selv, hvis den vil. Og hvis ikke den vil, så kan man vælge igangsættelse med et ballonkateter, men man kan også vælge at lave den aftale, der hedder, enten går det af sig selv, eller også er det planlagt kejsersnit. Så ja, det er muligt at få kejsersnit på den baggrund, men der er også mange mellemveje, som man kan tale med sin fødselslæge om, og mærke efter, hvad du egentlig har lyst til, inden du skal afsted til den samtale. Find ud af, hvad der giver mening for dig. Hvis du egentlig har ro i, jeg skal have et planlagt kejsersnit den her gang, så synes jeg, at det er det, du skal gå ind til den samtale med og sige, jeg ved godt, jeg har mange muligheder, men jeg kan mærke, det er der, jeg er, så der vil jeg gerne mødes. Så vil du blive mødt der, det er jeg helt sikker på. Marias andet spørgsmål er så, hvad oddsene er for en god amning, hvis hun får det her planlagte kejsersnit. Hun skriver rent ud sagt, at det gik af helvedes til sidst, hvor at hendes baby var så sulten, og der skete ikke en skid med mælk. Han tabte sig meget, og han lagde sig til at sove, når hun forsøgte at amme ham, og det var en rigtig dårlig oplevelse. Så efter 3 ugers tid, så gik Marias over til flaske. Og det har bare været rigtig svært for hende at acceptere. Jamen, vi ved, at når man får kejsersnit, så løber mælken statistisk gennemsnitligt til lidt senere. Og man siger, at det er helt normalt, at mælken løber til 2-5 døgn efter fødslen. Ja. Så hvis man føder sådan en stor laban på 4,5 kilo 2 uger efter termin, jamen så har man et sulten barn, der har behov for relativt flere kalorier for ikke at tabe sig, end en baby på 3 kilo har. Der skal simpelthen flere kalorier til at vedligeholde en høj vægt, fuldstændig som hos os voksne. Hvis man har en god, solid kampvægt, så skal man simpelthen køre nogle flere kalorier ind for ikke at tabe sig, end hvis man vejer knap så meget. Ja. Så der er jo et behov for noget mælk, men det vil som regel også komme, selvom Maria rimelig hurtigt stoppede med amme sidst, så har hendes krops hormonsystem en gang haft udløst alle de her forskellige hormoner og reflekser, der skal til, for at mælken løber til, og mælkemængden begynder at vokse eller stige. Ja. Så man kan sige, der er, ligesom vi snakkede om fødslen, man har været 10 cm åben, før man er andengangsfødende, så vil du også være andengangsammer denne her gang, men der er selvfølgelig behov for, at du rigtig aktivt går ind og hjælper din baby til brystet fuldstændig fra starten ved planlagte kejsersnit. Der kan man ofte få det, der hedder et hud-til-hud kejsersnit, hvor baby simpelthen bliver opereret ud, bliver lagt direkte op på kvindens bryst, og man simpelthen ligger der og holder sin baby og har den der hud-til-hud nærhed. Og hvis ikke det er muligt, jamen så lige så snart, at du er færdigopereret, blevet syet sammen, kommet over i en seng, kommet over på opvågningsafdelingen, så skal baby ligge hud til hud hos dig. Baby skal selvfølgelig have en blæ på, for vi skal ikke have noget baby bag i såret, men ellers baby i blæ,
dig med bare overkrop, baby med bare overkrop, og så skal I ligge tæt sammen med dyne over jer. Og det skal I simpelthen bare gøre non-stop. Ja. Så kommer mælken, hver gang baby viser en lille smule interesse i at sutte, hjælpes til brystet på den ene side, på den anden side, på den ene side, på den anden side, skal mælken nok komme. Og så ja, så vil jeg egentlig anbefale, at sørge for, at det er skrevet i journalen, at der er behov for maks hjælp til at få amningen op at køre. Og hele tiden prioritere hud-til-hud-kontakt, prioritere, at barnet kommer til brystet. Og så er det jo heldigvis en ny baby denne her gang. Det er jo ikke sikkert, det er sådan en, der er træt og falder i søvn ved brystet. Det kan jo godt være, at det er en rigtig ivrig sutte-trold, der kommer denne her gang. Det er jo en ny baby og en ny historie, der skal skrives. Men hud-til-hud-kontakt, fri adgang til brystet, det er nogle af vejene til at få mælken til at løbe til hurtigt. Og hvis der så bliver behov for at give noget ekstra mælk, fordi barnet måske taber sig lidt, så kan man gøre det med et system, der hedder Lact-Aid, hvor man simpelthen lægger en sonde ned langs med brystet, sådan så at barnet ligger og dier på brystet, mens det får mælk gennem den her sonde. Så man kan sige, hvis det er et kæmpestort ønske at få det til at lykkes den her gang, så er der rigtig mange muligheder, som man kan afprøve, inden man vælger at stoppe og gå over på flaske. Okay. Og der skal man jo også hele tiden gå ind og mærke efter hos sig selv, det har jeg energien til. Man er jo også mor til et andet barn, som andengangsfødende. Så man har jo ikke 100% energi til det her ammeforløb og denne her baby. Det ville være skønt, hvis det lykkedes, men det kan jo godt være, at det skal være et flaskebarn igen, fordi man vurderer, den indsats, jeg skal ligge i at få det her til at lykkes, den vil æde mit forhold til mit store barn, eller mit forhold til min mand, eller hvad det nu er. Men ofte vil det være sådan, at man i løbet af 3-4 uger vil kunne komme op på en fornuftig mælkemængde, både med det her Lact-Aid-system, sådan så at barnet ikke oplever, at mælken løber nemt ud af en flaske og nægter brystet, men barnet fortsat får al sin mad hos brystet, og at man eventuelt simpelthen kan stimulere med en elektrisk mælkemaskine til også at få brysterne fortalt, at de skal altså producere mere. Ja. Det der løber i den lille sonde ind i barnets mund lige nu, der er altså behov for, at produktionen den skal sættes op. Og det man så mælker ud, når man mælker med den elektriske maskine, det kan man sætte i Lact-Aid-systemet ved næste måltid, sådan så at det er en selv, der giver mad. At det ikke behøver at være erstatning, der bliver givet imens. Men man kan sige, det er jo ikke noget, vi sådan nødvendigvis kan lægge en slagpan for her inden fødslen og på afstand, uden at have alle detaljerne. Så jeg vil da egentlig varmt anbefale Maria at kontakte mig, hvis hun bor i Storkøbenhavn. Vi kan lægge en plan, eller få noget god andet vejledning fra nogen, der har tid og ro. Og hvis der er et godt tilbud på dit sygehus om ammerådgivning, så klap til at bruge det. Jeg ved, at Hillerød Hospital for eksempel har nogle rigtig dygtige ammerådgivere, der sidder og vejleder og lægger planer. Så altså, brug de muligheder, du har, og smid eventuelt nogle penge efter det, hvis du gerne vil have, at det lykkes denne her gang. Ja. For der er masser af muligheder, som du ikke prøvede sidst, og som vi kan prøve denne her gang, for at få det til at lykkes. Og der er masser af kvinder, som kaster håndklædet i ringen første gang, men som får en god amning anden, tredje, fjerde gang. Ja. Så der er håb. Der er håb. Der er masser af håb. Der er i hvert fald nogle ting at overveje til dig, Maria. Tak for dit spørgsmål, og Stine, tak for det gode svar. Ja. Så går vi videre til det næste spørgsmål, og det er fra en anonym bruger inde på mitmave.dk, der spørger, om man kan forsøge sig med en naturlig fødsel, hvis man har... Ja. Så går vi videre til det næste spørgsmål, der er fra en anonym bruger inde på mitmave.dk. Hun spørger, om man kan forsøge sig med en naturlig fødsel igen, selvom de første to fødsler endte i akut kejsersnit. Ja. Der er ikke sådan et tidspunkt, hvor man siger, at nu kan du aldrig forsøge igen. Men man vil ofte også sige, at efter to akutte kejsersnit, så anbefaler man bare sådan per default et planlagt kejsersnit, eller efter to akutte kejsersnit, så vil man anbefale at få et kejsersnit, fordi så er der sandsynligvis noget, der gør, at man ikke kan føde. Men det kommer jo an på, hvad det er for en historie, der ligger bag de to kejsersnit. Hvis man har kunnet se, at det her bækken simpelthen er for snævert, der er ikke plads til at komme en baby igennem, så er det jo ligegyldigt at prøve at forsøge igen. Så ved vi, det bliver et akut kejsersnit, så der er ikke nogen grund til at tage de risici med, der er. Men risikoen for, at livmoderen brister i arret, som er den grimme risiko, det man ikke har lyst til sker ved en vaginal fødsel efter et kejsersnit, den er der selvfølgelig efter et kejsersnit, den er der også efter to kejsersnit, men der er ikke noget, der tyder på, at risikoen for, at det sker, er væsentligt større
efter 2 kejsersnit i forhold til 1. Så hvis der er nogle grunde til kejsersnit 1 og 2, som man kan sige, jamen de er ikke til stede denne her gang, jamen så vil man sandsynligvis godt kunne forsøge efter aftale, samtale med en fødselslæge, få lagt en god plan, og så bliver man altså holdt i helt vildt kort snor. Man har hjertelydsovervågning på fra de første spædevæger ind til barnet er ude, for det er på hjertelydsovervågningen, vi kan se de første tegn på, at den her livmor den er ved at briste. Hvis den brister, så er det mega akut. Jeg vil aldrig anbefale en hjemmefødsel i det her tilfælde. Der er simpelthen behov for, at operationsholdet står lige uden for døren, lige over på den anden side af gangen, og at man kan drøne over og blive lagt i fuld narkose for opereret babyen ud ved et kejsersnit, hvis livmoren den brister i arret. For det er rigtig alvorligt, både for mor, men særligt for barnet. Det er sådan noget, man kan dø af dybest set. Men hvis der står et operationshold lige på den anden side af døren, så har man altså muligheden for at gøre noget aktivt. Så nej, det er ikke udelukket på forhånd, men jeg synes, du skal få en rigtig god snak med en fødselslæge på det sygehus, du er tilknyttet, sådan så I sammen kan få lagt den plan, og du kan få alle de grundige informationer om fordele og ulemper. Men det er ikke udelukket på forhånd, når det er et ønske hos dig. Modsat, hvis du ønskede at få et planlagt kejsersnit nu, så var det slet ikke noget, du behøvede at kæmpe for eller snakke om. Det ville du bare få en dato i hånden til, bum, færdig. Tak, Stine. Vi går videre til næste spørgsmål, der er fra en anonym bruger inde på vores Facebook-side. Hun overvejer at føde sin nummer 2 derhjemme, men hun har dog en eneste frygt, og det er, hvis der opstår noget akut efter fødslen, der kan gå ud over baby, hvis der er hjertelyd, der falder, hvis der er noget iltmangel. Hvad gør man så ved en hjemmefødsel? Jamen, hjemmefødsler, dem som udgangspunkt, så anbefaler man dem til kvinder, som er sunde og raske, som venter et barn, som går i fødsel til termin, baby ligger med hovedet nedad, der er ikke noget forhøjet blodtryk, der er ikke noget som helst ballade, som gør, at man siger, at vi vil godt have et lægehold på standby, vi vil gerne have alle mulige muligheder. Og når man er den type kvinde, så viser al forskning, at det er lige så sikkert at føde hjemme, som at føde på sygehuset, når det handler om 2 ting. Døde børn, døde mødre. Ja. Der er simpelthen lige så stor risiko for at dø derhjemme. Stort set ingen overhovedet. Total minimal risiko. Det her er nogle store studier fra Holland, der har lavet. For i Holland har man en hjemmefødselsprocent på knap 30. Så der har man simpelthen bare mange flere kvinder, mange flere tal til sin statistik til at lave undersøgelser på. Og Holland har et system med jordmødre, der minder meget om det danske, så det er nogle ret sammenlignelige tal. Så sådan videnskabeligt statistisk, så er der rigtig godt belæg for at sige, at det er meget sikkert, når man kigger på død, lige så sikkert at føde hjemme, som at føde på hospitalet, når man altså opfylder de her krav med at være sund og rask osv. Når man kigger på andre problemer, der kan opstå, altså akutte kejsersnit, behov for sugekop, børn, der har behov for at blive indlagt på neonatalafdeling, risiko for at briste i sit mellemkød, jamen så er risikoen faktisk mindre, når man føder hjemme. Okay. Og det handler jo ikke om, at man sammenligner æbler med pærer. Det handler om kvinder, som lige så vel kunne have født hjemme, men som vælger at føde på hospital. De har større risiko for at få indgreb i fødslen, for at få bristninger efter fødslen, for at deres børn skal indlægges. Og hvorfor er det sådan? Ja, det er faktisk et helt vildt godt spørgsmål. Det kan man jo ikke nødvendigvis svare på, men man kan måske godt komme med nogle gæt. Ja. For eksempel ved vi, at jo tidligere man kommer ind på en fødestue i sin fødsel, jo større er risikoen for at få indgreb. Altså det med at være på en fødestue, have sit navn skrevet på tavlen ude i vagtstuen, hvor lægen kommer forbi og kigger og siger, hendes du 4, var hun ikke også 6 cm for 2 timer siden? Skulle vi overveje et V-drop? Bare det, at man er i den der setting, hvor man har muligheden for et V-drop, hvor man har muligheden for en sugekrop, hvor man har muligheden for et kejsersnit, gør, at man oftere griber til handling. Okay. Og så ved vi jo også, at de kvinder, der vælger at føde på sygehuset, de har mulighed for at tilvælge en epiduralbedøvelse. Og det er nok lidt nemmere at tilvælge den, hvis man ikke først skal pakke sammen, puttes ind på bagsædet af en bil og køres ind på sygehuset. Så det betyder altså, at man lidt oftere griber til den mulighed, når man nu alligevel har den. Og en epiduralblokade, det er et fantastisk redskab til smertelindring.
Men det er også lidt noget lort i forhold til at føde vaginalt ukompliceret. Fordi når man først får denne her epidural, så har man en øget risiko for at få et V-drop, for at få sugekop, for at få kejsersnit, for at få alt muligt ballade. Når vi kigger på kvinders fødselsoplevelse, det kunne man jo godt tænke, hvis jeg ikke kan få den epidural derhjemme, så føles min fødsel værre. Hvis man spørger de her kvinder, der føder hjemme, og de her kvinder, der føder på hospitalet, og som er sammenlignelige grupper, så har de egentlig en lige god fødselsoplevelse. Ja. Så det er nogle andre ting, man får ud af at føde hjemme. Man har en jordmor, som ikke skal tage telefonen, og hvor der ikke er nogen, der banker på døren ind til stuen og siger, 5 minutter efter baby er født, der står en andengangsfødende præstdreng nede i fødemodtagelsen, som du skal ned og tage. Okay, så er ens jordmor løbet. Ja. Så der er rigtig mange andre fordele ved at føde hjemme. Ja. Og når man kigger på tallene, så er det lige så sikkert. Så ja, hvis baby har brug for noget, så flytter man fødslen ind på sygehuset. Og jordmødre er uddannet til at se de små tegn på forhånd. Okay. Ofte vil man opleve, hvis man har haft en kompliceret fødsel på sygehuset, at der gik lang tid fra jordmoren første gang sagde, jeg vil lige have en læge til at kigge med på hjertelyden, eller jeg vil lige, og jeg mistænker, og kunne det være. Og det er i virkeligheden så lang tid, der går, inden der er brug for noget, som det fint ville tage at kunne pakke sammen, komme ind i bilen, blive kørt ind, eller ringe op, blive hentet med en ambulance med udrykning, og blive kørt ind.